så, Amalie? Ja. Vi kan jo bare bruge denne her. Så kan man pynte med æbler. Ej, solen skinner nu. Hvor er det dejligt. Jeg kan med æbler, mor. Ja, i stedet for at smide de der æbler ud, ikke? Så kan vi hælde de her æbler op, så vi pynter med æbler. Det er rigtig hyggeligt. Amalie, det er rigtig hyggeligt, når det er sensommer, at man ligesom bruger sin æbler til udsmykning. Til at smykke. Ja, udsmykning. Hvad er det? Æderkoppespind. Æderkoppespind. Ja. Så er det væk. Skal der ikke græde, skat? Der er æderkopper engang imellem. Sådan er det, se. Så kan vi lægge dem til pynt her. Det ser da hyggeligt ud, ikke? Så. Så kan du tage kurv. Så går vi ud og samler æbler. Vi er nødt til at lave en æblekage igen i dag. Mor, det smager bare så godt. De er blade. Det er lige meget. Kom. Det er lige meget med bladene. Vi har så mange æbler med. Nej, vi går til det store træ. Nej, vi går hen til det gode træ. Det gode træ. Ja, vi har et træ, der er rigtig gode æbler på. Nogle, fordi nogle af dem kan godt være lidt sure. Ej, bare jeg ikke får våde strømper. Jeg har lige regnet. Her, det er det gode træ. Mm. Så kan jeg lægge noget korn. Ups. Må jeg også have et? Ja. Wow. Mor, de der er gode. De er super gode. Det var dem, Bo, han sagde, der var de bedste. Fordi, ja, nogle af vores venner har smagt på æblerne. Så det her træ, det mor, er det bedste. Mor, må jeg godt få et, mor? Ja, bare tag det og spis dem af. Der er masser af æbler. Du har bare taget ned fra kurven. Hvad er det? Tag et fra kurven, der er masser af æbler. Du skal bare helst have de største. De største æbler. Ej, hvad er det, der sidder på, Amalie? Hvad? Sådan. Sådan. Vi burde jo nærmest give nogen. Hvad gratis til de fattige mennesker? Sætte en kasse ud i vejen og skrive, gratis kommer hen. Det var lidt synd, at alle de her æbler går til spil. Vi kan jo ikke rigtig nå at spise dem alle sammen, når vi har 1, 2, 3 æbletræer. Men ja. Der var en æderkop. Men det var godt nok et stort æble, jeg fik. Jeg prøver også, smager det godt? Mhm. Ja, nej, ja. Må jeg lige se dig? Smager det godt, skat? Mhm. Jeg prøver også at tage de allerstørste æbler. Heroppe er der stort, og det kan jeg ikke nå. Ja. Jeg tror også snart, vi har nok af mage, fordi jeg laver ikke dobbeltportion. Ikke i dag. Jeg laver ikke dobbeltportion i dag. Hvad er det? Den er briller. Nå. Briller. Den der. Nå. Men Amalie, lad os gå ind og lave en æblekage. Jeg tror, vi har nok æbler. Kom. Vi skal jo slet ikke bruge så mange æbler. Ja. Fordi så bliver en kæmpe stor barne. Ja. Kom, skat, lad os gå ind. Thomas har været ude og låne en lånebil, så det er dejligt. Så har vi en bil igen, vi kan køre i. Jeg regner med, at vi får vores egen bil tilbage i morgen, så det er dejligt. Det er lidt svært at bo på landet, hvis ikke man har nogen bil. Er du med, Maja? Ja, det. Kan jeg lige sætte mig her? Bare lige en kop kaffe ud i solen. Mm, det vil være dejligt. Nu må vi vist hellere komme i gang, ikke, med den æblekage. Mm. Hvis vi skal have den til eftermiddagskaffen. Mm. Ja? Så
Så må vi vist hellere gå i gang. Ja. Vi må ind og bage. Hej hej.